så har vi taget til Sydlandshallen, nærmere på sangen i Åbenrå, hvor vi er ude i garderoben, hvor vi har forsikret Jonsens Bank. Tusind tak, og tak fordi du vil deltage. Jamen tak fordi I vil have mig med. Uha, så sker der ting, jeg sagde. Således tilspørger dig. Du har lavet damer og familie. Hvorfor skal den nye show så have bryllup? Ja, jeg synes jo, det var meget logisk, at det sådan hænger lidt sammen, ikke? På en eller anden måde. Og så er det, en historie, som ligger nogle år tilbage, hvor jeg var sådan leget med tanken om ligesom, at blive gift, ikke? Og så... Så det tager udgangspunkt i noget, der er rigtigt, og så digter jeg selvfølgelig lidt for at få det til at hænge lidt bedre sammen. Hvad er ideen med din nyeste show? Jamen ideen er egentlig, så var det fordi, at tit når man laver sådan et comedy show, så hænger det jo sådan som jeg har lavet det før, så har der været sådan et tema, det hang sammen og sådan noget. Men jeg ville gerne prøve at lave et show, som havde en lang historie hele vejen igennem. Og det var egentlig udgangspunktet for showet. Handler det show om andet end bryllup? Ja, det gør det. Det handler også om hvorfor det er så svært at få et parforhold til at fungere, og hvorfor det går galt. Og, eller ikke så meget hvorfor måske, men bare at det går galt nogle gange. Sådan noget. Jeg har hørt mig lidt til, at du inviterer nogen op. Er det så unge damer, eller er det ældre damer? Ved du, det skifter faktisk lidt, for det kommer an på, hvor de sidder henne. Fordi det skal helst være nogen, der sidder på første række, ikke? Så man ikke skal ind midt i det hele og rode rundt. Ikke? Så det er altså lidt forskelligt. Det, jeg prøver at gå efter, det er nogen, som griner meget. Som virker, som om de har en sjov aften. Ikke? Og så ikke nogen, der er alt for unge, fordi jeg er bange for, at de godt kan blive sådan lidt døde, hvis de kommer op på scenen. Ikke? Så går de lidt sådan, så bliver de helt generet. Ikke? Så jeg prøver at finde nogen, som har lidt, du ved, lige lidt over på banen, så de måske kan... Hvad er aldersforskellen været indtil nu af dem, du har haft op? Det er svært at sige, fordi jeg har ikke spurgt nogen om, hvor gammel de er. Det er jo sådan lidt, hvis man sådan... Det kan virkelig måske lidt voldsomt, ikke? Men det ved jeg ikke, altså der er måske nogen... Jeg har i hvert fald haft nogen, som har været sådan midt 40'erne, ikke? Og så har jeg måske også haft nogen, der har været sådan omkring 20. Sådan, så der er rimelig stort spænd. Hvordan oplever du at optræde for folk rundt i Danmark? Altså hvad der er forskellen, eller? Ja. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Altså jeg synes egentlig, der er mere forskel på dagene. Altså at sådan, lørdag er tit sjovere end onsdag. Fordi så har folk haft fri hele dagen, og de skal ikke op dagen efter og sådan noget, ikke? Hvor onsdag aften, der kan man godt have sådan lidt, at folk så kigger lidt på uret, sådan, hvis det begynder at blive sent, ikke? Og de skal måske, de får nogle passede børn eller et eller andet, ikke? Så jeg synes egentlig, der er mere forskel på det, end sådan, hvor det er henne i landet. Er der mange, der har købt billet her i aften? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg har faktisk ikke fået kigget, nu har jeg ikke noget at kigge på det, men det tror jeg, der er. Jeg tror, det er meget godt, at det er solgt godt, og de virker også, som om de er glade, dem, der har stedet. Så det er jo altid et meget godt tegn. Hvilken forskel oplever du, at det er på teater, comedy show og film? Nå ja, jeg oplever lidt, at når man laver film, så er der jo ikke et publikum, man spiller til. Så kommer publikum på en måde først ind meget senere, når det bliver sendt en gang, eller hvis det bliver vist i biografen og sådan noget. Så jeg oplever faktisk, at jeg savner lidt den der kontakt med publikum, som jeg får her, når jeg laver et comedy show, ikke? Eller som man også kan få, når man laver teater. Så på en eller anden måde synes jeg egentlig, at det er lidt nemmere at mærke, hvordan det går. Altså, det kan jeg faktisk meget godt lide. Altså det der med, at man ligesom kan mærke, når vi har en god aften, ikke? Hvorimod når man laver film, så kan det sgu være svært at mærke, synes jeg, om det går godt eller skidt. Blandt andet, hvilken forskel er det på alle for en og alle for to i forhold til Over Kanten? Jamen Over Kanten er jo en film, som er en helt anden genre, som ligesom vil noget andet, ikke? Og alle for en og alle for to er mere sådan nogle film, der skal være sjove og skal underholde og sådan noget, ikke?
Kommer der så en alle tre? Det tror jeg faktisk, der gør, ja. Det tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg må sige det her, men nu det, der er ikke nogen, der har sagt, at jeg ikke må. Men jeg ved i hvert fald, at der er nogen, der sidder og skriver på det. Så jeg tror da, at det bliver til noget på et tidspunkt. Men mere har jeg ikke hørt. Altså, jeg er i hvert fald jeg er frisk på at lave det. Jeg synes, det har været skide sjovt. Hvad kan du bedst lide at lave? Af alt i hele verden? Ja. Eller de tre ting. Nå, de tre ting, ja. Ja. Altså egentlig så kan jeg egentlig bedst lide sådan at skifte lidt. Fordi lige nu synes jeg, det er enormt dejligt at lave stand-up, men så ved jeg også godt, at naturen her er slut, så ville jeg synes, det var mærkeligt at skulle ud og lave mere stand-up. Altså så er det egentlig meget rart, at jeg skal lave noget andet. Hvordan kan du styre alle de tre kasketter, ja, du har på? Det kan jeg jo heller ikke altid. Nogle gange kommer jeg også til at lave noget af lort. Hvilken slags? Jamen sådan noget, hvor det bliver dårligt. Det sker jo nogle gange. Så, altså nu er det selvfølgelig svært sådan at sige helt konkret, hvad det er. Ikke? Fordi så er der også nogen, der bliver ked af det, sådan noget, hvis man siger det. Ikke? Men man kan jo godt sige, at nogle gange, så bliver det bedre end andre gange. Ikke? Og ja, det ved jeg ikke. Det er vel også fordi, at det overhovedet at stille sig op og lave sådan noget, det kræver jo lidt, at man kan overbevise sig selv om, at det bliver godt, før det overhovedet er godt endnu, ikke? At man ligesom tænker, at det bliver helt fantastisk. Det kan man godt tillade sig at bede folk om at bruge en hel aften på at komme og høre mig snakke, ikke? Og det kræver ligesom, at man overvurderer sig selv på en eller anden måde, ikke? Og så nogle gange kommer jeg måske også til at overvurdere mig selv alt for meget, så laver jeg noget værre lort. Det sker jo. Efter bryllup, hvad skal det så ske? Jamen altså, jeg arbejder lidt på at skulle lave en komedieserie til TV2 Zulu. Så det sidder jeg og skriver på her hen over vinteren. Men hvornår det bliver sådan noget, det kan jeg ikke, det ved jeg ikke endnu. Og hvad er det så for en komedieserie? Jamen det er sådan en komedieserie, som tager udgangspunkt i... det er sådan en blanding af stand-up og så sådan nogle spillescener, ikke? Så det handler om ligesom, det tager udgangspunkt i mit liv, og så det stand-up, som, altså så er der nogle situationer, og så ser man så det stand-up, der bliver skrevet ud fra de situationer. Ikke? Hvad er det, der gør, at man får en idé til at skrive noget comedy? Hvad sker der nu? Ej, det er elegant. Du ser sød ud. Hermed erklærer jeg interviewet for slut. Skal vi være en tid ude sammen? Det synes jeg, vi skal. Med lærer jeg om igen.